over Ahmed Iskandari på Dirty Job. Og Ahmed han samler flasker og hele dagen. Hvad laver du? Er du mig? Det var så ejner, det var ikke grund af, at aben får slået ud til bur. Han er voldelig. Det er så synd af en hund. Det er dirty job, dirty job. Ejner har en plan. Den er genial. Han skal samle flasker og prøve at tage nogle vægre hele dagen. Mesa har ikke dårlig. Og det er Ahmed, der er voldelig. Og vi tager et zoom ind, af Ahmed. Det vil vi så gøre. Vi stoppede jo bare. Har du den? Gå væk, jeg mener gå væk. Så sat med. Er det ikke bare et fedt arbejde, de to hovedroller har? Ejner Abulov, Ahmed Iskandari. Og en eller anden måde. Deres meget flotte job.